min musikalske rejse lige frem. Det der inspirerer Louis rigtig meget, det er amerikansk hiphop. New York rap har jeg været rigtig meget inspireret af, da jeg var yngre. Og det var dengang jeg var helt eller sådan 16, du ved, der var jeg meget ind til sådan noget boom bap rap, altså sådan noget Tribe Called Quest, Main Source, alt sådan noget, alt du kunne break til. Det synes jeg var meget fedt. Senere hen så blev det lidt mere gangster rap, når man begyndte at sælge stoffer, og så skulle det ligesom afspejle ens liv der. Så var det mere sådan noget Stack Bundles ud af Riot Squad fra Far Rockaway Queens. Og Bino, rest in peace, alle sammen. Stack, rest in peace, Chinx Drugs. De inspirerede mig super meget. Hele Dipset inspirerede mig. Killer Cam, Cameron. Killer Season. Sindssygt fantastisk. Både musikalsk, men også fashion. Altså, man første til at lægge lyserød pels og lægge lyserød flipphone. For så mener match det. Altså, det sprang spillet dengang. Så de inspirerede mig meget. Senere hen, så, når vi røg til Atlanta, så var det sådan noget Young Jack, var det til at starte med, kan jeg huske. Det synes jeg var fantastisk. Han havde sådan en musikvideo, eller track, der hedder It's Going Down, hvor det havde sådan en fantastisk dans, der gik sådan der på det tager mig 10 år at lære, men den går på overfrit, men den går sådan du, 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 du. Altså, det ser let ud nu, men prøv at høre beatet, og så lad mig se at gøre det er det eneste, jeg siger. Louis danser der tog om 10 år, for så er det mere, så er jeg ikke sagt for meget. En ny folk, der inspirerer mig, ud over mig selv, så jeg er min egen største inspiration. Du kan også, altså, hvis du lytter til dansk musik, der er intet andet Danmark som mig. Jeg er et unikum inden for dansk musik. Jeg er den bedste, lige pt. Men ud over mig selv, så er nye rapper, Young Nudie, 21 Savage, fætter fra Atlanta, Hardlana, inspirerer mig rigtig meget. Shorty Lower har inspireret mig rigtig meget. Rest in peace, Shorty Lower desværre. Gucci Mane, før præfængsel, der var en fantastisk, altså dengang det var tykke, uhyggelig Gucci. Der er sådan et radioprogram, der hedder Breakfast Club i USA, hvor at der er sådan tre værter, DJ Envy, Charlamagne Tha God og Angela Yee. Og de har Gucci Mane inde, og jeg har set Charlamagne interview alle. For eksempel det der Respect My Name, you need to put some respect on my name with Birdman. Det der kommer fra os. Og der kan du se Charlamagne, han er ikke bange. De står fucking 24 af de hårdeste black dudes i studiet, forstår du, hvad jeg mener? Og han er ikke bange, men Gucci sidder alene, Gucci Mane sidder alene, dengang gamle Gucci. Og du kan bare se, Charlamagne har angst, og han sidder sådan, får det helt akavet. Den Gucci inspirerer mig, den Gucci synes jeg er rigtig sej. Den nye, han er sådan lidt, det er ikke fordi jeg siger, han er en klon, men... nej, den nye Gucci, han er bare sådan Disney Gucci, forstår du, mener? Det er sådan lidt, det er ikke så pappen. Gamle Migos inspirerede mig også rigtig meget, sådan Bando, det var det første track, jeg så med dem. Og så fulgte jeg op med Versace, og så skede jeg bukserne. Og så kom Hannah Montana, og der var ikke mere afføring tilbage, altså. Men wow, det ændrede mit liv. Chief Keef, Chicago, Drill, Farns, alt det her musik, vi lytter til lige nu. Der er det Chief Keef, der blev man nødt til at tage handen af for ham. Han har startet alt det der som fucking 14-årig. Så han er sådan en kæmpe inspiration for Louis. Ja, altså, hvem har vi ellers? Jeg har sådan en hel liste. OJ The Juice Man. G-Dab. True Life. To fantastiske New York rapper. G-Dab, han sidder inde på livstid nu, fordi han begynder at ryge crack efter, at Diddy havde låst ham på sådan en kontrakt hos Bad Boy, så han måtte ikke udgive musik andre steder, men Diddy ville ikke udgive noget musik for ham. Så han var bare sådan, hvad kan man sige, musikalsk purgatory. Og det er ret nedsyresfærdigt. Så begyndte han at ryge crack, og så tog han lige op til politiet og indrømmede sådan en mor, han havde begået for 20 år siden. Så var det svedigt der, så fik han lige livstid. Så ikke mere til G-Dab, desværre. True Life, han er lige kommet ud og spillet, efter han rullede Mobb Deep. efter de har sagt noget lort om ham der. Så den legendariske klip, vi skal tjekke ud på YouTube med True Life. hvor politiet er på lyder, den er bad boy. Skal jeg sige til mig nu? Hvad hedder det, hvor True Life han er inde i, bare skrive True Life Harlem, måske Serial eller sådan noget, men der han går, han er i Harlem et eller andet sted, og så går han ind i sådan en corner store med sin egen skål,
og sin egen tommeskål og sin egen ske der, og så står han, yeah, yeah, it's true life, baby, man, we get that money out here, y'all know what the fuck, man, she Harlem, baby, Harlem world, going rundt. Så tager han sådan Fruity Pebbles, der er sådan en slags sådan morgenmadsprodukt i USA, det er sådan rigtig, rigtig udsolgt, du kan ikke få det i Danmark på grund af alle de der e-numre. Skud til Fruity Pebbles, smager fucking godt. Putter det i en skål, går over og tager en flaske champagne rosé, og så rosé og Fruity Pebbles, det går også. Altså, det smager på ingen måde godt, det var ingen af det, men... Bum, det tager han så, fortsætter han med at hælde det der rosé champagne ned i Fruity Pebbles, stiller sig ude foran cornerstone, på et $100 sidder ned i, som en hagesmæk, og så står og spiser og fortæller om, hvor succesfuld han er. Og så et halvt år efter, han taget i spillet i 8 år, men ey, for jeg sådan mener, karma bitch. Så ja, det er nogle af mine musikalske inspirationer. Hvad hedder det? Neptunes. De var også fantastiske. De var først til at lave nogle lidt anderledes beats back in the day. Pharrell er fantastisk. Nori havde et sindssygt nummer, Nothing, med, som er produceret af Neptunes. Fuck man, det tror jeg ikke, det nummer, jeg har hørt mest i hele mit liv. Ja. Producer, TM88, Lex Luger, Metro Boomin, London, altså Alfa Lansen, Alfa Halana, forstår du mere, er bare rimelig parpen lige for tiden. Så der er også, hvad fanden er ham, der white boy hedder, Murder Beats? Murder. Han er også ret, ham kan vi godt lide. Han får et pass herfra. hvornår det hele begynder at forene sig for Louis, det har været en fucking rejse, fordi det startede med, der var 8, der var sådan der, eller måske der var 6. Der fik vi MTV, og mine forældre, de var der aldrig, du ved. Min mor var helt væk, og min far var også helt væk, så jeg blev bare opdraget af MTV. Det var også fair nok, hvilket resulterede i, at jeg er raceforstyrret den dag i dag. Jeg er sikker på, at jeg er sort hver dag, når jeg stopper og kigger mig til i spejlet, så hvem fuck er det, jeg ser på? Men så er det. Det startede der, og så en masse musikvideoer, Hype Williams. Så rykker vi nogle år frem, og så begynder jeg at danse breakdance, fordi jeg tænkte, det er hiphop, og man får fisse på det. Og det gjorde man, Louis havde ret. Så begyndte det at være sådan lidt, så blev man lidt ældre, og så skulle man sælge stoffer for at være sej. Så gjorde man det, og så tænkte jeg, fuck det, nu laver jeg alt det her, nu kan jeg også rappe på engelsk. Og så rappede jeg lidt på engelsk, og jeg tænkte, jeg ville være den første hvide rapper i verden til at sige nigger uden at blinke. Det var min idé, så tænkte jeg, okay, jeg kommer på CNN og sådan noget, folk, de går helt amok. Men det er helt forkert land at gøre det i Danmark, fordi folk er sådan, woo, ja, yeah, totalt fedt, så jeg var booket til Distortion og Final Party på den største scene og sådan noget. Det var lidt forvirrende for mig, fordi jeg ville egentlig ud og træde nogle folk over tæerne med det. Men så, fint nok, så lavede jeg det, så trækker man lige tilbage og regroup, så man siger, tænker, hvad fanden skal jeg nu lave? Og så tænker jeg, lav noget dansk rap, som afspejler dig selv, og som er lidt mere ærlig, eller som er 100% ærlig i forhold til Louis Currency-projektet, var. Man kan sige, at der er nogle ting, der går igennem kvinder, I går igen i begge projekter. Kvinder, stoffer, designer, hvis du mener sådan nogle ting, men... Morgen henne. Fantastisk kaffe. Der er nogle ting, der går igen i de to projekter, men jeg vil nok sige, først når jeg har kunnet folde mig ud, når jeg har kunnet folde mig ud som Louis Valuta, eller mit dansksprogede rap, der er det hele er blevet forenet. Der har jeg kunnet, du ved, det har været en, lad os sige, det var en 20-års rejse, forstår du, hvad jeg mener? Startede med at blive opdraget foran TV'et, og nu er jeg her. Så det har taget lang tid at forene, men det har været lidt af gang, forstår du, mener? Jeg har gået og lagt en masse bolde op her og her og her, og ikke rigtig set, hvor de var. Og så lige pludselig vendt sig om, og så har de alle sammen været på lige linje. Forstår du, hvad jeg mener? Så det er ikke noget bevidst. Det er bare ligesom stjernerne har alliancer for Louis. Stjernerne har alliancer for stjernen. Forstår du, hvad jeg mener? For solen. Nej, jamen alle i Danmark, de er super inspireret af grime og engelsk hiphop og fransk, jeg ved ikke om, hvad du vil kalde det. Og det er også fint nok. Det er bare ikke Louis' ting. Min farmor bor i USA, jeg er amerikaner, så jeg har altid haft den der Yankee-indflydelse, du ved. Og jeg, så sej synes jeg ikke, den britiske accent er, og
Jeg forstår ikke fransk, du ved. Jeg kan lige nogle gange sådan der... Yeah, oui, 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 omelette du fromage. Åh, oh, okay, så kan jeg... Men for sådan mere længere end det når vi ikke. Så står jeg sådan og lytter til et helt nummer, og jeg ikke fatter, hvad jeg er. Han kan stå og svine mig til, og jeg kan stå og... Det har jeg ikke tænkt mig, forstår du mere nærmere. Louis hopper ikke mere på den bølge. Så han lader sig inspirere amerikanerne og prøver at gøre, som dem, der har skabt hiphop, gør. Altså amerikanerne, for sådan mener. Alt andet har udviklet sig til små ting. Bum. Louis laver amerikansk rap på dansk. For sådan mener. Alt det der LOC og sådan noget, det er sådan noget nedvandet noget. Min, det er en til en. Altså, det er det samme. Det er det samme. For sådan, jeg har fans i USA. Jeg har Snapchat-fans, der skriver til mig, yo, this fucking sick, yo. I don't understand a word, but it's amazing. If you're ever in Ohio, Springfield, come visit me. Jeg har aldrig Ohio, Springfield, forstår du, hvad jeg mener? But I will visit you, forstår du, hvad jeg mener? Hvis jeg er der på et eller andet tidspunkt. Min pointe med det hele er bare, at det kan godt være, at nogle af de andre, der laver sådan noget fransk-inspireret musik, også får sådan noget vule-vule-vu, vogue-share-me-gua, ind på deres Snapchat, men... Jeg er fra amerikaner ind på min DM, så det vil sige, at jeg gør det rigtige. Jeg laver det amerikanske, og det gør de andre ikke. Louis V. 2017, baby. Bum! Louis V. 2017, baby, 2017, du ved, hvordan fucking ned.